Vi fik stillet en container på Nørrebro, ved Nørrebrohallen, den røde plads. Og det, der var meningen, at skulle fylde en container og så sende den afsted til Syrien. Det vi så blev overrasket med, at den her container blev fyldt op i løbet af 3 timer. Og så kom vi med endnu en, og så blev vi ved med at fylde container op. Vi var op på næsten 12 container, som blev fyldt op med nødhjælp til flytning i Syrien. Det der med at sende container afsted, det koster også penge. Så folk begyndte også at donere penge, og lige pludselig gik vi fra 0 kroner i vores konto til næsten 6 millioner i løbet af det år, hvor vi begyndte at lave noget hjælp. Det var vi selv så overrasket over, og det gav os jo selvfølgelig et eller andet sted et ansvar, at vi bliver nødt til at fortsætte med det her arbejde, og vi bliver nødt til at følge op på det hjælp, som vi sender afsted, at de kommer til det rette sted.